Okay, Liv, jeg skal lige høre dig allerførst. Har du ur på? Ur? Ja. Jeg har ur. Perfekt, og det er flot. Jeg har ur. Jamen, vi prøver. Gudia, du stiller dig lige på midten. Her. Bare lige fra. Okay. Yes, og så står du bare helt stille. Ja. Okay. Godt. Er du klar? Ja, ja. Vent. Er I klar? Vi er også klar. Sofia. Okay, så hey. Tak, helt stille. Okay, så siger vi. Kadabra. Kadabra. Salam alaikum. Alaikum assalam. Det er godt. Men Gulli, kan du lige sige os her et par minutter ind i forestillingen? Ah, hvad er det egentlig gået hen om? What? Oho. Min ur er væk. Se mig lige. Er det måske den her, du leder efter? Wow. Ja, kom nu. En til. Vil I se en til? Ja! Okay, så tager vi en til, så skal det også gå hurtigt. Julio, ja. Så også strømper. Strømper? Ja. Vil vi se? Hopti! Hopti! Også på det. Det er lykkes dig at få begge strømper på i dag. Ja, det er godt gået med den. Nå, Julio, nu skal du høre. Jeg har tænkt mig at få dine strømper til at forsvinde. Okay. Ja, okay. Du står helt stille igen. Ja. Godt. Okay. Så siger vi igen. Abra. Kadabra. Kadabra. Og det var det. Gulliv, kan du nu ikke lige vise os alle sammen de der flotte, flotte strømper, som jeg i øvrigt lige skal høre bag, hvor du har købt dem? Na. Og din mor er også her, hva? Hvad siger du nu? Ja, det forstår jeg ikke. Men jeg ser det. Ej, altså Gulli, så er det fordi, du ikke har stået stille. Hvad nu lidt? Nej, det er simpelthen, det er for dumt. Gulli, nu er det mig, der er klovn. Jeg er kommet til at bruge den helt forkerte trylleformular. Forkert? Ja, jeg er kommet til at bruge den der til underbukser.